Hej og velkommen. Jeg skal lige være med her selv. Sådan. Se hvor mange der kommer med ind og kigger live her. Hej Mette. Så er vi blevet to. Og jeg kan se den tæller derudaf. Det er godt. Jeg var spændt på at se hvor mange der havde tid. Hej til Kirsten. Så lige fjerne lyden på min iPad. Og Annette er med. Hej Annette. Og Maria, velkommen til. Nu er det jo sådan, at jeg har ikke helt styr på, hvem der plejer at kigge med, og hvem der ikke plejer at kigge med. Så I må endelig råbe op, hvis jeg siger noget, der er noget volapyk, eller noget, som I ikke forstår. Og hej til Annette, og velkommen til. Det vi laver i dag, det er på opfordring fra en af mine seere, som ikke er lukket på endnu umiddelbart, men det kan også godt være, at hun bare ser den senere. Hun har gået og funderet over, hvordan lavede hun et alternativ omslag til sådan en kalender her, man kan købe. Den her, den har jeg købt i Rema for 15 kroner. Det er normalt ikke en kalender, jeg bruger, men jeg tænkte, det kunne jeg godt. Det, jeg har fokuseret på, det er kalenderdelen. Så den vejledning, jeg laver her i dag, umiddelbart i hvert fald, den indeholder kun plads til kalenderen. Hvis man skal have telefonregistret med, så skal ryggen være højere, og man skal lave en ekstra lomme over på den her side. Så det skal man lige være opmærksom på. Så det er faktisk den her del, vi laver, og vi laver det ud i et stykke af fire karton, hvor vi skærer en lille bitte smule af. Og jeg har lavet en enkel i forvejen, som der kommer en lille ændring til, fordi jeg har faktisk fået lavet ryggen en anelse for smal, synes jeg. Jeg vil gerne have, ryggen er en lille smule større. Det her det er bare et hurtigt eksempel på, hvordan den kan laves og kan se ud. Jeg tænker at lave den lidt anderledes denne her gang. Her har jeg bare brugt et stykke mønsterkarton med noget motiv på. Givet det lidt stikkels i blomsterne. Det er ikke helt tørt, så jeg ved ikke helt, hvor meget man kan se af det. På hatten har jeg puttet noget Nuvo på, så det ser ud, som om der er et hattebånd på. Og så har jeg sat nogle datoer på, det var der, eller noget årstal, og skrevet kalender på. Det er lidt sjovt, at jeg nu lige bliver hæst. Det var jeg ikke for 2 minutter siden. Det kan være mit nye. Det er mit nye. Nogle gange så begynder jeg at gabe, når jeg begynder at optage. Det kan være, at jeg både skal gabe, fordi det gør jeg faktisk nu. Ej, undskyld. Og bliver hæs. Der er altså nogle gange noget med mig, når jeg tænder det her kamera. Men vi ser, om det ikke går. Den her, den er så lavet med den her lille, fin lukning for gummiapan. Og man kan jo lave sin egen form for lukning. Det behøver ikke at være denne her. Man kan lave det selv. Vi kan lukke med noget bånd, hvor man sætter 2 stykker bånd i. Eller vi kan lukke med, magnet for eksempel, hvis man er til det. Indeni har jeg så bare pyntet den videre. Og jeg har så lavet en lille lomme. Og det er derfor, jeg siger, at den er kun lavet til denne her. Og man putter selvfølgelig bare den her ned i lommen. Og så kan man jo selvfølgelig skifte den ud. Så skal man jo bare ikke skrive årstal på. Det skal man lige være opmærksom på. Eller også så skal man lidt ligesom jeg har gjort. Jeg har kun sat det på meget lidt, fordi jeg ikke ved, om jeg får givet den her til nogen. Og nu laver jeg jo en mere. Så hvis det ikke er en, der vil bruge den i år, så kan jeg jo lave en kalender til næste år. Det kunne være, at jeg får lyst til at bruge sådan en kalender selv her. Jeg bruger mest min telefon, og så har jeg en lidt større kalender, jeg bruger her på mit arbejdsbord. I forhold til, når jeg går live. Men det her, det er egentlig det, vi skal lave, og jeg synes, det er ret simpelt. Men jeg kunne godt tænke mig lige at
at bakke lidt baglæns, for jeg ved godt, at nogen vil bare have en vejledning, og andre vil gerne sådan finde ud af, hvordan finder man frem til, hvordan man laver det her. Og det jeg jo har gjort, det er, at jeg har jo målt størrelsen på kalenderen. Jeg tager et mål den ene vej og den anden vej og beslutter, om det skal være helt ud til kanten, som det her er, eller om jeg vil have lidt afstand i nogle af siderne. Og så ud fra det regner jeg mig frem til, hvad vil jeg så? Jamen det var så basissiden, så skal jeg have noget ryg, så ligger jeg noget ryg til, så skal jeg have en forside, der er lige så stor som min bagside. Så skulle jeg også have en lomme, så det skulle jeg også lægge til på en eller anden måde. Og det er den måde, man kan arbejde sig frem til at lave sine egne skabeloner og vejledninger til det, man nu lige laver. Og de første mange gange, man gør det, så går det skævt og alt muligt andet. Målene passer ikke. Og det skal man jo selvfølgelig være indstillet på, men hvis man gerne vil lave sin egen ting, så skal man lege lidt med det. Denne her, den er en lille smule for smal, synes jeg, så derfor den næste, vi laver, kommer til at blive en lille smule bredere. Ikke så meget. Og man vælger jo egentlig selv, om man vil doppe den op, men jeg laver den en lille bitte smule bredere. Ikke forfærdelig meget. Men jeg skal nok sige, når vi kommer til ryggen, fordi så skal man lige huske, at det, man ligger til i ryggen, skal man ligge til her på den ene side. Men det er altså det her, vi skal lave. Et lille omslag til vores kalender. Og det her, det er bare et hurtigt eksempel. Jeg skrev jo lige hurtigt her for ikke så lang tid siden lidt om, hvad vi skal bruge. Det kan godt være, at jeg ikke har husket det hele. Det håber jeg, I bærer over med. Men for at lave denne her, altså kun med en lomme til kalenderen, så skal vi bruge et stykke basis af 4. Det her, det er ikke plain cuts, men det er ikke meget mere end 180 gram. Så man behøver ikke at gå helt op i de vildt tunge stykker karton, fordi jeg dekorerer den med mønsterkarton. Hvis jeg nu kun lavede den i det her, og ikke dekorerer den efterfølgende, så vil jeg helt klart anbefale, at man går i noget kraftigere end det her, og det er jo typisk mønsterkarton. Så har jeg gravet lidt og fundet lidt gammelt Marianne-design. Rester jeg har, ikke så meget af det, men fundet lidt forskellige, jeg kunne lege med. Det var da helt vildt. Så kaber vi igen, og jeg har sovet rigeligt, det har ikke noget med det at gøre. Det er sådan lidt mønsterkarton, jeg har fundet lidt sværte, som jeg gerne vil bruge til det her. Så har jeg fundet 2 brad. Og det er fordi, den lukning, jeg vil sætte på, det er selvfølgelig den her fine for gummiaben, fordi jeg har den. Den har nogle huller, og der vil jeg simpelthen bruge nogle brads til at sætte i, så jeg på den måde får den til at sidde fast anderledes, end man normalt ville gøre. Men man kan også bare putte en halvperle på, eller putte noget andet oven på hullerne, en pyntegenstand eller noget. Det vi så også lige skal være opmærksom på, jeg ved jo godt, at vi kan lave kreative ting ud af alt, hvis man vil. Men når man køber den her, så er den jo plastikbelagt. Det vil sige, at den holder til ind og ud af tasken rigtig mange gange. Så når vi nu laver vores egen udgave her, så er det ikke sikkert, at den kan holde et helt år. Så kan det godt være, at den begynder at slippe og skille og blive for slidt. Så kan man selvfølgelig sige, så kan man jo bare lave en ny, og så får man fornøjelse af det. Den mulighed er der jo også. Det skal jeg ikke afgøre, men for at gøre sådan noget her stærkere, så kan jeg anbefale, at man bagefter simpelthen finder noget dekopagelim. Det er helt lige meget, hvad det er. Det her, det er fra Søsterne Grene. Den er mat, har jeg skrevet. Den her, jeg har, det står der vist ingen steder, at den er, men jeg har fundet ud af, at den er mat, for jeg havde et andet mærke før, som var blankt. Og det påfører jeg simpelthen med sådan en gammel make-up-børste, hvor jeg simpelthen tager dekopagelim på og kører i lange strøg, lader det tør op, giver det måske en gang 2 og en gang 3, så får jeg mine limninger til at sidde fast. Mine pyntninger sidder også lidt bedre fast. Jeg skal jo så bare huske, jeg må ikke gøre sådan, at det her bliver limet fast, for så har jeg ikke min lukning. Men det kan man gøre for at skabe bedre holdbarhed. Man kan selvfølgelig også udenom den her lave et plastomslag, hvis man vil det.
det er valgfrit. Nu kigger jeg meget på denne her. For nogle gange, når man køber sådan nogle her, så kan man skille dem ad, og så kan man tage papiret ud, og så måske putte sin egen forside bagside ind i. Men det har jeg ikke helt kunne gøre, for jeg tror faktisk, den er lamineret. Hvor at den kalender, som jeg har købt til mig selv i år, skal jeg lige finde den frem. Det er sådan en kraftig plastik, og så herinde har den en lomme til forsiden. Og der har jeg tænkt mig simpelthen at lave min egen forside. Det har jeg ikke gjort endnu, men det kan man jo afhænge af, hvad det er for noget kalender, man vælger at bruge. Det her, det er min kreative bordkalender. Men tilbage til den her. Jeg lægger lige den her væk, og vi har kun kalenderen fremme, den skal vi bruge. Og så synes jeg bare, at vi egentlig skal gå direkte i gang. Jeg har jo målt, fundet frem til, hvordan skal det her egentlig laves. Så derfor så kan jeg hoppe direkte ned i selve projektet. Så jeg tager en skæremaskine frem her. Og det allerførste, jeg gør, det er, at jeg vender A4-papiret på den høje led. Så vi har det smalleste stykke her. Og så skærer jeg simpelthen en halv tomme af. Jeg afkorter det med en halv tomme. Den skal jeg ikke bruge til noget. Det næste, jeg så skal, det er, at jeg skal have lavet nogle false linjer i det her. Og når vi nu har den i den her retning, så kan vi starte med de to false linjer, vi skal have på den her led. Og det er en halv tomme. Der falser vi. Så vender jeg den om. Og falser den igen ved en halv tomme. Sådan. Det er de eneste to falsninger, der skal være på den her. Så vender vi den i den anden retning. Den første fals, den skal vi have på 3¼. 3¼. Og så falser vi den. Det er vores lomme, vi er ved at lave nu. Og hej og velkommen til alle jer andre, der er kommet på og kigger med. Så første fals på den her led hedder 3½ tomme. Undskyld, jeg siger forkert. 3¼ tomme. Jeg håber ikke, I har gjort det forkert. 3¼. Beklager, hvis I har lavet det forkert, så bliver I nødt til at skære en tomme af herude i enden, så burde det kunne lade sig gøre. Men jeg skal nok lige repetere målene bagefter igen. Vi rykker den her ud til 7, og så falser vi igen. Den næste fals, den er lidt tricky, fordi nu er det lidt vigtigt, at man har et skæreværktøj, der kan 16 dele. Så hvis vi har 16 dele, så tæller vi nu der, hvor vi er, 3 streger af de allerførste, 1, 2, 3, så vi kommer ud i 7, 3, 16 dele. Hvis man ikke har 16 dele, så rykker man ud til den første streg, som er en 8. del, og finder midterpunktet mellem den næste streg, som er 2 8. dele. Så har man 3 16. dele. Så igen, tæl lige op, hvilke værktøj I har, hvis I ikke ved det. Hvis I er i tvivl, så kunne I jo her skrive, at denne her indeholder 16. dele på jeres værktøj, så I ved det, så I ikke skal tælle hver gang. Men ellers så tæller man imellem to hele tal, så tæller man samtlige streger, der er. Og kommer man på 8, så har vi 8. dele. Kommer man på 16, så har vi 16. dele. Så igen, 7, 3, 16. dele, eller 7, en 8. dele, og midt imellem de næste to strege, I er synlige. Der laver jeg en ny falselinje. Det var vores ryg. Og den her ryg, den er beregnet på, at vi kun har kalenderen. Hvis man skal have mere i, så skal man lægge det til, inden man lavede den streg. Men vi laver det jo kun til denne her, ellers må I lige spørge, hvis vi skal ud i at lave mål til, at der også kan være noget mere i. Den sidste, vi skal lave, den hedder 10, 15
16. dele. Og det er fordi, vi er ude i 16. dele, så bliver vi nødt til at sige 10, 15, 16. dele. Og det er den sidste streg før 11 tommer, hvis man har 16. dele. Og ellers så skal man være midt imellem den sidste streg og 11. Sådan her. Så nu repeterer vi lige en gang. Vi tager et af fire papir og skærer en halv tomme væk. Det var denne her del. En halv tomme skal vi have væk. Så falser vi ved en halv tomme på den ene side og en halv tomme på den anden side. Så laver vi den første fals ved 3 en fjerdedel tomme. Den næste fals, det her det er vores ombuk i lommen, nu kommer bagstykket, den laver vi i 7. Det er den lille, vi har her. Så hurtigt derefter ved 7, 3, 16. dele, der laver vi den næste. Så har vi skabt vores ryg. Og den sidste fals laver vi i 10, 15, 16. dele. Det er alle de falsninger, der skal til for at lave denne her. Nu skal vi til at trimme den. Nu har jeg lommen herude. Det vil sige, det er det brede stykke, og her har jeg sådan en smal ting. Vi starter lige med at vende den om, og det er simpelthen fordi, jeg synes, det er nemmest at trimme for bagsiden. Nu skal vi bruge en saks. Og vi skal ikke gøre så forfærdeligt meget, men her hvor lommen vi nu har over i den her side. Det første vi skal hernede, det er, at vi skal trimme to vinkler på den ene side her af vores falselinje og på den anden side her. Så vi laver sådan et lille hak op, sådan her. Så rykker vi helt ud til den sidste side, eller den sidste del. Og der klipper vi så det store hjørne væk, vi har her, ved at klippe skråt denne her vej og skråt denne her vej. Sådan. Vi klipper simpelthen det her hjørne væk. Vi gør nøjagtigt det samme på den modsatte side. Nu kan vi starte her, og vi har jo noget, vi kan sammenligne med. Så vi skal gøre det samme, som vi gjorde før. Så vi klipper skråt og skråt. Sådan. Og vi springer herover, hvor vi har hakket heroppe, og klipper skråt og skråt. Det her, det er det klipperi, som vi egentlig skal lave på denne her. Mere end det behøver vi simpelthen ikke at trimme af. Så derfor er det jo ret simpelt. Og det her, det er den, hvor vi skaber en lomme, som nu er her. Vi kan vende den om, så den kommer til at være den rigtige side. Det her, det er bagsiden. Det her, det er lommen. Det her, det bliver forsiden. Nu skal vi så false vores linjer. Og der er det altid en god ting lige at tage en bonefolder. Og så falser vi lige alle linjerne. Jeg tror, jeg starter med dem her, der går på den lange led. Eller hvad det hedder, på den korte led går de jo. Så i dem bøjer jeg lige alle sammen. Jeg skal lige dreje den lidt her, så kan jeg bedre styre den her, der er lidt smal. Og vi kører godt med bonefolderen. Det er altid en rigtig, rigtig god ting at lige køre med den. Sådan. Det næste vi gør, det er, at vi tager de her flapper, og egentlig så skal vi tage dem alle sammen. Sådan her. Og vi vender den om, og tager også her. Nu kommer jeg til at starte hernede. Det er altid en god idé, når man har noget, der er langt, og eventuelt kører fra midten i den ene retning, og så tilbage.
Fordi trækker jeg her, kan jeg risikere at trække hele min falsning lidt skæv. Så øv jeg i at starte i midten fra noget og køre i først den ene vej, så den anden vej. Så I er helt sikre på, at I ikke trækker jeres falsninger skævt. Så, nu skal vi så gøre det her omslag klar til at blive dekoreret. Det går faktisk ret hurtigt. Så det første vi gør, det er, at vi tager de her langsider, og så skal vi have limet dem. Ja, den bliver gemt. Det kan du tro, Heidi. Og ellers så er der ikke noget sted, hvor at målene står ned. Dem må man lytte sig til på min live. I får ikke det hele foræret. Du må også arbejde lidt for det selv. Men jeg gemmer den, det lover jeg. Sådan her. Og her. Så kører vi lige den her godt på. Det samme gør vi på den anden side. Lim hele vejen. Nogen vil måske sige, at det her kunne vi lige så godt klippe af. Det kunne vi godt. Men det er faktisk med til at give noget forstærkning til selve den her folder, vi nu laver. Eller omslag, vi laver. Så derfor så vælger jeg faktisk at lade det være i det her tilfælde. Får den til at hæfte rigtig godt her. Og så tager vi den yderdelen her. Vi har ikke lavet den her over endnu. Vi arbejder nu ude på den lille bitte flap, vi har herude foran. Sådan. Og de her samlinger dækker jeg jo, fordi jeg laver den i basiskarton. Det næste jeg skal, det er, nu skal jeg lige sikre mig, at ryggen kan foldes. Så jeg laver lige en foldning her, fordi nu har jeg lagt mit karton dobbelt her indenunder. Så vi skal lige have vendt den fals, vi har hernede i bunden. Sådan. Så nu har jeg lavet ryggen her. Sådan. Og det her, det er vores lomme, den vi har her. Lommen, den sætter vi også i. Og det gør vi simpelthen ved at putte lim, folder de her flapper ind. Jeg skal lige se her i billedet, det er jeg. Og putter lim på her. Og på den anden side, også lim på der. Pas på, at I ikke bruger for meget lim herind, mod midten. For så er der chance for, at I får limet den fast, og det vil I ikke. Det skal være en lomme. Og så sætter vi den her ned og sørger for, at den kommer til at sidde lige herude i kanten. Kører lige med bonefolderen i begge sider. Sådan her. Eventuelt tag bonefolderen og lige kører herind. Og tryk en gang, så sikrer I også, at siderne ikke er blevet limet på. Så nu har vi skabt et omslag med en lomme. Den skal lige have lov til at hæfte helt her. Så det her, det er egentlig basisdelen til vores kalender. Så skal jeg lige have den ramt ned i. Det er lige lidt svært indtil jeg får puttet et stykke mønsterkarton på, og den skulle altså passe, fordi jeg har været omhyggelig med min mål her. Det gør den også. Det er det, fordi det ikke er helt tørt. Hvis man nu skulle komme ud for, at den er lidt stram at sætte i her, det kunne den her godt virke, som om den er en lille bitte smule. Så lad være med at fortvivle. Fordi man kan jo altid... Den er godt nok blevet lidt stram, den her. Det kan være, at det er fordi, jeg har brugt en anden false maskine før, der har lidt. Men bliver den for stram, så lad være med at gå i panik. Tag en saks her. Og så klip lige så stille her. Ikke særlig meget. Jeg tager bare sådan en lille pyntekant af i begge ender. Det har jeg ikke gjort før, skal jeg lige hilse at sige. Og det er heller ikke sikkert, det er nødvendigt for jer, men skulle jeg have fået lavet mine falsninger en lille smule skævt. Jeg har ingen problemer i den anden, jeg har lavet. Men simpelthen trimme lidt af, og så skulle I gerne opleve, at det nu bliver nemmere at få den ned i jeres lomme, end det var før. Se, det gjorde det også her. Og jeg siger lige igen, jeg har ikke klippet af tidligere. Så jeg har nok lavet en lille skævhed i min falsning. Men den sidder nu i. Og nu det eneste, der faktisk er tilbage i det her projekt,
det er at dekorere den. Og I vil kunne se her, at denne her er en lille bitte smule højere end den anden. Og det synes jeg faktisk passer bedre. Der er lidt mere luft, og den bliver lidt mere lige. Fordi når vi først begynder at skrive på det her, så fedter vi papiret til, og så udvider det altså sig en lille smule. Så derfor, og hvis man nu fandt på at lave en lille bitte lomme her, til lige at have en, hvad ved jeg, en kvittering eller en anden lille ting siddende her, så er der en lille smule plads. Skulle vi nu have denne her kalender i, hvis man var ude i det, så vi kunne se, når jeg nu lægger den ind i her, så får vi igen noget, der bliver lidt stramt. Der vil jeg så anbefale, at man lavede denne her en 16. del mere, så man kom op i cirka en kvart i ryggen, hvis man vil have denne her i. Og det har vi plads til, fordi vi har jo det her ekstra stykke, vi lavede her. Så vi kan godt lave en kvart mere i ryggen, uden at det går ud over A4-papiret. Vi mangler dog en ting. Det er så lommen, som denne her skulle sættes ind i, hvis man ville have det. Det, man skal være opmærksom på, det er, at lommen må ikke være for høj. Jeg skal faktisk lige se her, om jeg har glemt at rette nogen. Nej, den er lige så høj. Det er samme højde. Man kan jo sagtens lave det her stykke mindre, hvis man vil det. Man skal bare sikre sig, at ens kalender bliver siddende, og den sidder godt. Men ellers ryggen lidt bredere, cirka en fjerdedel i bredden. Og så en ny lomme, man sætter på her. Det er simpelthen måden at udvide den på. Så næste step i det her for mig, det er jo egentlig bare at dekorere den, fordi nu har jeg lavet den, og det vil jeg jo selvfølgelig gerne gøre, så I kigger med. Hvis I har lyst til det. Og så var der jo lige det her med lukningen. Jeg vælger jo at bruge denne her lukning. What? Men man kan jo også selv lave et stykke. Nu kan jeg jo bare lige bruge dem her. Det var ikke det, de skulle bruges til. Men jeg kunne sætte sådan et stykke her på tværs. Ikke så langt, eller hele vejen kunne det også godt være. Og så kunne jeg bare lade være med at lime det i midten. Det kunne være, jeg skulle gøre det faktisk. Og så kan man sætte stroffen på bagsiden, som så går igennem her. Det kunne godt være, at jeg skulle ændre lidt på det, jeg tænkte, jeg ville gøre. Jeg fik lige en idé her. Sådan er det, når man er mig. Så finder man på noget undervejs. Men man kan også, og det kræver jo, at man sætter dekorationspapir udenpå. Man kan også tage to stykker bånd. Det ved jeg ikke, om jeg har lige i nærheden, men vi kan sige, at det her var et bånd, og det her var et andet bånd. Dem sætter man jo selvfølgelig på forside og bagside, inden man dekorerer. Og så kan man binde den i en almindelig knude blomster, hvad hedder det? Sløjfelukning, blomsterlukning, haha sus. Eller man kan lave en flap af en eller anden art, som lukkes med en magnet, hvis man er til magnetlukninger. Jeg vælger at lave den her foldelukning. Men jeg skal lige have skåret det her karton ned. Og nu kan jeg jo tage min julegave lidt i brug her. Ikke fordi jeg har masser af skæreværktøj, men nu kan jeg jo bruge min nye guillotine her. Så jeg skal lige have skåret det her karton ned, og det jeg altid godt kan lide, det er at få skåret de her pyntestriber af. Jeg skal bare lige kigge her, om jeg kan. Den er lidt anderledes end den lige, fordi den lille, for den har også en kant hernede i bunden. I kan ikke se helt ud i billedet, kan jeg se. Men. Og nu trak den skæv, fordi jeg ikke havde trykket ordentligt ned her, så vi skal lige skære lidt mere ind. Vi kan ikke have skæve kanter på vores karton. Jeg holder lige rigtig sådan. Ja, lidt skævt trak den. Men det var simpelthen for at skære den her strimmel af. Det var den der vej. Hvis man vil bruge den til noget, den gemmer jeg tit. Men jeg vil faktisk bruge denne her side på min kalender. Og her der står noget med coffee nede i bunden. Og jeg skal lige se, hvilken en side coffee is.
lifesaver to me. Det er det ikke til mig. Jeg behøver ikke have noget med kaffe på min, så jeg tror, jeg tager den denne her vej. Jeg måler selvfølgelig lige. Og grunden til, at jeg sidder med den store her, det er fordi, det her det er et 12x12-ark. Det kan ikke være i min lille guillotine, men det kan være i den anden her. Jeg tror, jeg skærer en, der er en bredde, der hedder 3,5 tomme. Og I gør jo selvfølgelig præcis, hvad I gerne vil. Så 3,5 tomme. Skærer jeg lige en strimmel her. Og dem skal jeg have to af, for ellers så kan jeg ikke lave både en forside og en bagside. Så 3,5. Jeg skal have strammet dem der lidt mere. Sådan. Jeg skal lige prøve at se. Jo, den er fin. Så fjerner jeg altså lige den her igen, fordi den er lidt stor at sidde med, når jeg her er online. Og så tager jeg lige en mindre. Og som sagt, jeg kan jo bruge hvilken som helst maskine, jeg gerne vil. Nu vil jeg godt have denne her på min forside og min bagside. Og jeg kunne måle, men jeg kan godt lide at bare måle med fingrene. Så derfor så har jeg et mål her. Og ellers så blev jeg nok også lidt udfordret i, at det her det er nok længere, end skæremaskinen kan måle. Det var det faktisk. Der. Hvis jeg ramte rigtigt. Den kunne godt have... Jeg ramte en lille smule skævt. Skal lige se, hvilken ende jeg markerede i. Det gjorde jeg her. Skal lige have lidt mere af. Sådan. Og så skal jeg have lavet en mere. I samme længde. Den var der. Sådan. Så nu har jeg noget til min forside, og jeg har noget til min bagside. Så skal jeg også lave noget til min inderside, så nu tager jeg lige kalenderen ud igen. Ups. Og det behøver ikke være det samme, man bruger. Man kan bruge hvad som helst, man nu har. Så jeg tænker, at jeg tror, jeg vil bruge en mere her. Og den hed 3,5, og så hed den samme højde. Så derfor så vælger jeg lige at gøre sådan her og skære den først ned i højden. For jeg skal faktisk bruge begge dele. Så ind i min maskine, finde højden. Sådan. Så havde jeg bredden. Den hed 3,5. Det er det stadigvæk, selvom jeg går ind i mit album. Og så har jeg en rest tilbage. Den skal jeg også bruge. Så mangler jeg min lomme. Og der har jeg simpelthen fundet et andet stykke karton, jeg kan bruge til det. Jeg skal lige se, om jeg vil have den ene eller den anden. Jeg tror næsten, vi skal have de der blomster. Men jeg skal igen have den samme bredde som før. Så jeg markerer bare her. Og som sagt, I måler jo bare alt det, I har lyst til. Jeg tager bare Susses nemme løsninger og måler med mine fingre. Bredden, den kender vi ikke, fordi det er jo ikke hele siden, der skal udfyldes. Så nu skal jeg ned i... Den skal lidt mere end der. Jeg tror, jeg tager 3 1/16, hvis jeg kan det. Sådan cirka. Det er cirka der. Cirka. Sådan. Og fjerner lige de dele, jeg har her. Åh, undskyld. Hvis I fik et par på låget. Til min lommedel her. Der tager jeg lige en sværte, og jeg bruger den, der hedder Age Mahogany, som passer meget godt i farven til, til det her karton og til mit basis. Og I gør jo præcis, som I har lyst til på jeres projekt.
sådan her. Og så er den klar til at blive sat på, så det kan jeg lige så godt gøre med det samme. Jeg kan også sætte denne her på, uden at lime over det hele, og så skabe en lomme på lommen, hvis man ville det. Eller lave noget skråt eller noget andet smart. I skal bare huske, at hvis I putter for mange lag på, så kan det være, at jeres ryg igen skal være højere. Så det skal man lige være lidt forberedt på, når man sidder og leger her. Jeg skal lige løfte den, så jeg... Nej, den var i vinkel. Det var lidt svært at se fra min retning. Så havde jeg den her lille del. Den vil jeg have ned i min lomme. Og det vil jeg simpelthen, fordi får jeg den lige ned i lommen her, så glider min indsats bedre. Så den skal kun have sværte på tre sider. Og den har jo højden, fordi den klarede jeg før. Og lige på den, og ned i lommen. Skulle jeg lige til at sætte den her ned i mit glas med vand. Ned i lommen med den. Sådan her. Og så skal den jo ligge lige i kanten af min ryg. Skal jeg lige nøgle lidt med den her. Skal nok tage det lidt op i billedet, så I bedre kan se, hvor jeg sætter den. Sådan. Så nu sidder den lige her i kanten af min falsede linje til min ryg. Og så skal jeg lige se, om jeg har nogle af dem her, der er sådan lidt anderledes end andre. Den der har lidt skrift ned i hjørnet, den kunne vi godt bruge på forsiden. Men jeg gør lige det samme igen. Sværter, jeg kunne jo skære en rille i denne her, hvis jeg gerne ville have, den skulle have en lomme. Altså lave et hul, som vi har gjort i nogle af de andre notesbøger. Hvor jeg simpelthen tager en eller anden deje og kører igennem, og så skærer et hul i denne her. Eller sætte en ekstra lomme på, hvis man vil det. Men bruger man en deje til at lave et eller andet form for hul, så får man mulighed for ligesom at stikke en tag ned i. Nu kigger jeg lige, hvilken vej jeg har vendt det andet. Det har vendt den vej. Så vi vender det denne her vej. Det er også det, kartonen siger, det skal, men det tænkte jeg ikke over, fordi det var et mønster, men mønsteret må jo gerne være kontinuerligt, hvis man kan det. Og de her to hang faktisk sammen, da jeg skabte dem over jo. Sådan. Og nu dækker jeg jo så de der ombuk, som vi havde før. Så det, man synes, der måske var lidt grimt, det forsvinder. Vi har det stadigvæk i ryggen, og man kan skære en ultra tynd og sætte i ryggen, hvis man føler for det. Det er jo helt op til jer. Sådan her. Så nu har vi lavet inderdelen i vores album. Og jeg kan jo, hvis jeg nu vil give den her til gave, så kunne jeg jo sætte et tekstfelt ind, hvor jeg skriver en sød hilsen. Eller jeg kunne sætte et eller andet citat eller andet ind her. Eller det her, det er sådan nogle diekort, der følger med Marianne. Den kunne jeg jo sætte på. Det kunne jeg jo egentlig godt. Jeg finder lige en mere, fordi den her tænker jeg skal bruge til min forside. Så jeg tager lige Marianne-arket, og så laver vi lige en lille snydelomme her. Så jeg tager lige denne her frem. Og så er vi... Altså jeg vil ikke have det der citat, fordi jeg er ikke til kaffe. Og hvis den skal være til mig selv til sidst, så vil jeg ikke have, der står noget med kaffe. Så jeg klipper lige et motiv ud her. Det blev så te. Det kan jeg lidt bedre drikke. Men ellers er jeg ikke så meget til de der varme drikke. Så vi klipper bare lige sådan et motiv frem her. Og så bruger vi nu lige det, fordi vi har. Fordi det kun er denne her, jeg sætter på. Så behøver jeg ikke at have en bredere ryg. Men havde jeg nu sat en lomme på med ombuks, så bare for at sætte lommen på, får jeg to stykker karton. Og så skal jeg måske også pynte det, selve lommen, jeg sætter på. Så skal jeg altså have noget ekstra. Men denne her kan jeg jo sætte på her. Ja, jeg sværter den lige. Jeg skulle bare lige finde ud af, om jeg ville noget andet.
Men det vil jeg ikke. Vi sværter den, som den er her. Og så den mest simple lomme, man kan lave på alt muligt, det er at finde ud af, at den skal have lim på de her to vinkler. Og det vil sige, når man holder billedet, så vender man den, og så er det i bunden. Og det, man har ind mod midten af sig selv. Så lim på de her to dele, så har vi skabt en skjult lomme, uanset om vi vil bruge den eller ej. Og så kan vi jo vælge, om den skal ned og sidde i hjørnet. Om den skal sidde på midten. Det tror jeg egentlig, min skal. Så jeg sætter den her. Sådan der. Jeg kunne også have limet den helt op, hvis jeg ville det. Og så havde jeg kun en taglomme, for eksempel. Nu har jeg valgt at sige, at den også er åben i siden. Det gør for det første, at når jeg skal have noget ind i, det var da helt vildt, så helst jeg bliver ved med at være, så kan jeg nemmere få det i, fordi jeg også kan få det i inden fra siden. Så på den måde, synes jeg nogle gange, det er godt at lade dem være åben. Jeg kunne også have limet den på de der sider, og så have noget denne her vej, hvis jeg ville det. Men sådan ser den ud nu. Jeg kan også lige putte kalenderen i. Derfor kan vi jo godt arbejde videre på ydersiden, selvom vores kalender er stukket i her. Sådan. Så nu ser min kalender sådan her ud. Jeg kunne jo, hvis jeg synes det der var kedeligt, så kunne jeg jo skære et stykke mønsterkarton og sætte på. Det gør heller ikke noget. Det kan jeg godt. Det kan man lige afprøve her. Det ville jeg godt kunne, hvis det var. Så det kan I jo sagtens. Eller I kan stemple det her. Lege med selve kalenderen, så den måske bliver lidt mere lækre at se på, og så den passer til det tema, man har lavet. Det kan man jo godt. Altså jeg kunne i princippet godt tage denne her, og så sige, at den skal høre til det her omslag, og så sværte alt det her i sådan liv igen. Og så tager jeg lige et stykke af det her genanvendelige bagepapir, og så sværter jeg lige hele forsiden her. Med den ink, jeg nu havde fremme alligevel. Bare for det. Sådan skal det heller ikke være. Jeg skal ikke sige noget, så jeg ikke gør det. Nu er det her så en glat overflade, så jeg skal lige være lidt opmærksom på, om det her det hæfter. Ellers så skal man over i oxide, tænker jeg. Men det skal jeg også lige have en chance for at tørre. Sådan her. Prøver lige at fjerne lidt af de cirkler, jeg eventuelt måtte have lavet her. Så tørrer vi den lige et øjeblik. Jeg skal også lige sikre mig, at jeg har fået herud. I skal ikke have en sygelig kant her. Indvendig må den godt være hvid. Men nu har vi givet den lidt farve, så den matcher her henad. Og nu prøver jeg lige testen, om det her det holder eller ej, ved at køre med en finger. Og sige, at det er i hvert fald ikke tørt nok, fordi jeg kan faktisk... Hvis det får lov at tørre, så kan det godt. Det her det var bare vådt. Men som I kan se, så kunne jeg fjerne farven lidt. Så vi skal måske bare lade den ligge og tørre godt op. Det er jo så ærgerligt, at man sidder og laver noget, så smitter det af ind i bogen. Så nu lægger vi den her til side. Lige om lidt. Fordi vi kunne jo give den lidt pynt her, nu vi er i gang. Jeg klipper lige denne her af, hvis jeg kan, i den der længde. Og I må jo gerne gå over og skære. Nu tager jeg det bare lidt på gefylden her. Sådan. Skal vi lave noget, så gør vi det hele vejen igennem. Den er stadig lidt skæv, og jeg skal stadigvæk lige passe på, at jeg ikke tager farven af. Og den lige op i bunden. Og så limer vi lige den her på. Halløjsa rosa. Det er faktisk Rosa, I skal takke for den her film. Det var Rosa, der havde et ønske. Og så håber jeg, at det indfrier dit ønske, Rosa. Ellers så må du skrive til mig igen. Nu sætter vi lige denne her på. Så nu får vi rigtig gjort den her kalender lidt personlig. Ups. Skal bare lige have den til at hæfte.
Sådan. Og så skal jeg lige lade være med at røre med den, fordi hver gang jeg sætter fingrene ned i det her, så fjerner jeg lige lidt på farven. Ellers må vi finde ud af, hvad vi gør ved den bagefter. Så kan vi altid spraye den, tænker jeg. Nu lægger jeg den lige til side, så den lige kan få lov at tørre, inden jeg får ødelagt den mere. Men vores kalender kommer til at se sådan her ud, så den nu kan matche ind i vores bog. Når du var i gang med julekalenderen, jeg er også ked af, at jeg har så mange projekter. Nå, så skal vi til forsiden. Og nu er det jo, vi har skåret de her to dele, vi skal have på forsiden og bagsiden. Så nu husker jeg lige at sværte det. Men vi skal ikke sætte noget på, før vi har besluttet, hvad er det en form for lukning, vi vil lave. Jeg har jo bestemt mig, at jeg vil bruge gummiabans, rem lukning, som den hedder. Den hedder rem. Og den kan sagtens fås. I hvert fald ved jeg, at Ellingen i Frederikshavn købte en masse af dem hjem, efter at de havde været til Lisbeths skrabtræf. Der fik jeg nemlig min, fordi den blev udsolgt på det der skrabtræf, hvor vi var på kursus i at lave omslag, hvor man brugte den her dej. Og normalt så tænker jeg, at det behøver ikke, det her kunne jeg godt lave selv, men jeg blev alligevel lidt forelsket, fordi den har sygkanter. Sådan var det bare. Nå, inden man sætter noget som helst på den her, så skal man beslutte, er det en strop, jeg vil have siddende på bagsiden? Af en eller anden art, det kunne også være sådan en strop her. Er det et stykke snor, altså et bånd til at binde med? Eller er det noget, der skal lukkes med noget magnet? Så skal I lige huske det der med magneten. Jeg vil gerne have en strop på, og jeg vil faktisk gerne have den i det her karton. Så derfor bliver jeg lige nødt til at tage et ekstra stykke fra af lige den farve. Og så skal jeg have skåret min rem. Og nu fandt vi jo lige, eller rettere sagt Sus fandt lige på noget undervejs. Så jeg skal måske kun bruge den lange del her. Det tror jeg faktisk kun, jeg skal. Så jeg skærer den lange del, det gør jeg lige her uden for billedet. Tænker godt, at I kan finde ud af at skære jeres dice. Ellers må I skrive til mig om det, og så må vi finde ud af, om der er basis for at lave live på sådan en. Nu har jeg skåret en rem. Grunden til, at jeg slår på den, det er fordi mine skæreplader, dem kan I godt få lov at se. Den, jeg skærer op i, den indeholder simpelthen så mange, den er flot buet, men den indeholder simpelthen så mange små stykker papir ned i rillerne. Og der er alle mulige tricks til at rette det ud og få papiret af og alt muligt. Det er ikke noget, jeg benytter mig af. Det spilder min tid. Når den ikke kan mere, så bliver den smidt ud, og så køber jeg en ny. Men nu har jeg simpelthen lavet en strop, og den skal jeg jo selvfølgelig have placeret med. Inden jeg gør det, så vil jeg gerne sikre mig, at den bliver dejlig fleksibel i den måde, den lukker på. Og det vil faktisk sige, at jeg skal have noget, hvor jeg kan lave false linjer. Og jeg har jo alt muligt forskelligt, man kan bruge, og bare for det, så tager jeg lige et lille, bare lige finde det, der. Det gør det lidt nemmere pladsmæssigt. Jeg har sådan et lille bitte falsebræt her. Det er et fra CC Hobby, og det er faktisk et, man kan købe med en punch, den punch, som den er her, som jeg bruger i nogle andre ting, fuldt faktisk med i det her, og mærket, det hedder Tools. Den fulgte med i det her, der står, det er sådan, som man kan lave kuverter. Der er vist, hvordan man kan lave kuverter i centimeter og i inch. Og der står, hvordan man faktisk gør. Så hernede, der er sådan nogle små prægelinjer, man kan lægge kartonet på, og så kører med en prægepen og få de her prægninger i papiret. Så er der nogle vinkelting, man skal bruge i forbindelse med, at man laver kalenderen. Og heromme er der et almindeligt lille scoreboard. Og det var bare sådan en lille info. Hvis man ikke vil have det helt store kuvertbræt, så kan man altså godt nøjes med sådan en lille ting. Og den var ikke særlig dyr. Og jeg er helt sikker på, at man kan få den stadig. Nu skal jeg lave det her ombuk. Og jeg skal lave et sted her på midten, hvor at den bliver nem at bukke, uden at kartonet knækker og knækker skævt og bliver grimt.
Så jeg tænker, at jeg et sted ved, hvad skal jeg gøre? Ved 1,5 tommen cirka, der begynder jeg at lave streger for hver 1/8 tomme, jeg nu har. Fordi denne her er kun på 1/8 den, jeg har gang i her. Der er ingen grund til at gøre det per 16. del. Eller hvad? Er det kun 8. del? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes, der er kun 8. del. Så nu laver jeg det fra 1,5 tomme ud til 3 tommer. Så tænker jeg, så er vi godt kørende. Så hele det her stykke på sådan en her, har jeg lavet nogle riller. Og det er simpelthen for, når den skal bukke, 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 så bukker den nu i mine false linjer, i stedet for at lave skrå og grimme bukninger. Det gør, at det her bliver meget, meget fleksibelt. Og da jeg har falset oppefra, så bliver min hak min yderside, fordi det er der, hvor jeg har fået strukket fiberne bedst. Den anden side her er dumt at bruge som yderside. Det skal være denne her. Det er faktisk også den, der laver det pæneste finish. Så skal jeg have placeret den der, hvor jeg nu vil have den. Og det bestemmer jeg er på midten. Og jeg skal også bestemme, hvor meget af det vil jeg have på forsiden. Og det er derfor, jeg har lavet flere af de der hak, fordi nu kan jeg sidde og lege lidt med den og sige, hvor meget vil jeg egentlig have på forsiden. Måske ville jeg gerne have haft mere eller mindre på forsiden, jamen så må jeg lave rillerne længere hen. Men jeg tror omkring, at jeg er her. Og fordi jeg nu har lavet det her fleksibelt, så kan jeg jo holde den her. Jeg har også nogle false linjer hernede, som jeg skal lige kigge med og se, om jeg er det rigtige sted. Så kan jeg jo hernede få lavet min kant lige med en false linje. Så det er det, der kan være en god ting. Jeg kan lige sætte fingeren på, hvor jeg er henne. Jeg er der. Og så putter jeg ellers lim heromme. Sådan. Og så holder jeg den igen på, finder midten. Og får den placeret, eller har målt mig til midten. Det er I også velkommen til. Jeg kan godt lide at gøre det sådan lidt på fornemmelsen. Og det gør jeg også, når jeg sætter den her på. Jeg bliver på øjemål og får den lige sat fast her. Nu når jeg sætter den på først, så bliver den skjult, fordi det næste, der skal ske på min bagside, det er, at jeg sætter den her på. Jeg kunne også have valgt at sætte den her på, og så lægge remmen ovenpå bagefter. Det er, hvad man synes, men jeg kan godt lide, at min rem bliver gemt. Det gør også, at den holder endnu bedre i hæftningen, men det er som regel ikke der, det går galt. Der, hvor det kan gå galt, det er slidtage i at åbne og lukke, åbne og lukke. Men som sagt tidligere, så kan man jo få lov til at lave et nyt omslag til sin kalender før tid. Så der kan være både fordele og ulemper ved det. Sådan her. Nu har jeg så lavet en udfordring for mig selv, fordi normalt så ville man skære den her, det kan jeg jo godt lige gøre. Jeg skærer lige den her lille, hvis jeg kan få den igennem. Jeg skal lige rykke lidt på min budeplade, så den kan. Og på et eller andet tidspunkt, så flækker min budeplade, og så må jeg bare skifte den ud med en ny. Så tager jeg lige og prikker denne her ud, så I lige kan se, hvad det er, den gør. Fordi det er jo også noget, I kan lave selv. Sådan en lille strip her. Og prikke nogle huller i, så I kan få en brad igennem, som jo egentlig var min tanke at gøre. Men nu laver jeg lige om på min idé. Og jeg bliver nødt til lige at have noget at måle med, fordi denne her skal sidde her. Det her, det er min lukkestrop. Udover det, så har jeg jo besluttet, at jeg vil have sådan en her på. Hele vejen hen her. Jeg er ikke sikker på, at det skal være den, vi har inde i. Jeg kan faktisk godt lide de her roser. Så nu prøver vi lige. Jeg vil godt have roserne. Så nu laver vi en lukning med hele den her. Sådan. Og der bliver jeg så nødt til
og lave nogle markeringer. Men de markeringer kan jeg lave ret nemt. Nu har jeg ligesom besluttet, hvor skal min lukning være. Og den skal være her, tror jeg. Så nu tager jeg lige den her af. Og så tager jeg simpelthen lige en blyant, den var her. Og så sætter jeg lige nogle streger her, hvor min strip skal sættes på. Sådan. Nu har jeg to markeringer her. Og jeg skal have denne her på. Så den holder jeg lige ovenpå her. Og så får jeg lige klippet den af i længden. Sådan. Det næste jeg gør, skal huske alle tingene, det er, at vi skal have den sværtet. Jeg vil godt lige have lidt sværtet, i hvert fald heroppe i enderne, så skal vi lige se, om vi også vil have den på siden. Men den skal sværtes sådan, så den ligesom hænger sammen med det, vi har heroppe. Og hvis jeg ikke ved, om jeg vil have på siden, så kan jeg jo tage den her lille del, jeg klippet af, og lige lave sådan en prøve. Og holde den hernede og sige, vil jeg gerne det? Det vil jeg gerne. Så derfor så sværter jeg også lige hele vejen ned af denne her. Sådan her. Så er den blevet sværtet. Så skal jeg bare blive enig med mig selv om, hvilken vej vil jeg have den. Det tror jeg er den her vej. Og den vil jeg have cirka her. Det er ikke så vigtigt endnu. Men det, der er lidt vigtigt, det er, at jeg har dem her sat i til ligesom at markere her, hvor den her var. Og det ved jeg ikke helt, om jeg vil, så det skal jeg lige blive enig med mig selv om. Det kommer også lidt an på, hvor de lander. Den lander i en sløjfe. Det kunne jeg jo godt. Den måde, jeg ville gøre det på så, fordi nu har jeg udfordret mig selv lidt. Men denne her, den ville jeg jo bare kunne sætte på her. Og så kunne jeg tage et eller andet prikkeværktøj. Man behøver ikke klippe huller. Og så prikke med denne her igennem. Nu skal jeg så bare lige sikre mig, at jeg er det rigtige sted, hvor jeg gerne vil prikke. Så jeg holder lige her. Og så prikker jeg lige den første her, så skal jeg nok få styr på den anden bagefter. Den skal være der. Så nu prikker jeg lige et hul her. Og tilsvarende hernede skal jeg have prikket et hul, og jeg skal væk fra min streg. Kan I se det? Prik, streg, streg, og så skal vi have en prik heroppe i den anden ende. Så det gør jeg også lige. Sådan. Nu har jeg to prikker, men jeg har jo ikke prikket i den yderste. Jeg har kun prikket i den inderste. Så derfor så det næste, jeg skal, det er, at jeg faktisk skal have sat denne her på i den retning, jeg besluttede, som nu bliver denne her vej. Det ved jeg ikke, om det var det, jeg besluttede før. Men det, jeg simpelthen vil gøre, det er, at jeg vil godt lime den rigtigt på, men jeg starter lige ved siden af mit hul og putter lidt lim, altså på ydersiden af hullet. Jeg skal nok løfte den op, så I kan se det. Sådan her. Og her. Jeg har en streg, en prik og en klat lim. En streg, en prik og en klat lim. Så får jeg nu placeret denne her, og jeg skal nok lime den rigtigt på. Men det er simpelthen bare for lige at holde på det. Sådan der. Og gør lige sådan, så jeg får limen til at blive aktiveret. Så skal jeg nok lime den pænt. Vi vender den om, og nu har jeg jo markering af mine huller. Så nu kan jeg fra den anden side prikke igennem. Sådan. Og her igen. Sådan. Så nu har jeg guidelinjen til, hvis jeg vil punche hul med et eller andet. Men jeg tænker, at mit er stort nok, så jeg kan faktisk godt putte de her brads i. Og det gør jeg lige, inden jeg limer. Lige trykke godt ned. Kom så. De blev ikke helt i midten, kan jeg se. Eller så holdt jeg noget skævt, eller lavede det ene hul skævt. Men pyt med det. Det gør ikke noget. Jeg har nu sat to brads i her.
Og det skal man jo gøre, inden man sætter forsiden på, fordi de her ben skal der være plads til. Og det er det altså ikke, hvis man kun sætter benene igennem her. Så skal de stride i samme retning. Så nu har jeg egentlig sat min brads på, og nu kan jeg jo så lime den her på, ved at gå herind og putte lim. Nu er jeg også sikker på, at jeg ikke får limet den for langt ned i forhold til min lukning. Og igen den anden side. Sådan der. Og så kan jeg lime hele den her på. Ikke så stort et hul i den her. Den skal snart have en nål igennem, tror jeg. Så skal jeg lige sikre mig at få nok med lim på, så den ikke slipper. Sådan her. Og på med den. Så har vi også fået lavet lukningen. Den kan lukkes imellem her. Så i stedet for at få denne her til at sidde på, så har jeg nu valgt at lave det på den her måde. Hvis jeg nu skulle fortryde, så kan jeg jo altid sætte denne her udenpå her. Men så skal jeg snyde lidt, for så skal jeg lave nogle skærehuller til at kan få denne her på, ellers så skulle jeg have gjort det inden. Men det er sådan en snydelukning, jeg har lavet. Så havde jeg jo hende her, jeg egentlig gerne ville have, var en del af min forside. Og det kan godt være, at hun ikke kan være der. Men allerførst, så kan jeg i hvert fald klippe den her ramme. Jeg kan også skære den af, men nu er vi freestyle i dag. Så vi klipper hende lige ud af denne her. Jeg bruger simpelthen bare den ramme, der er, og klipper langs den. Så har jeg lidt i hjørnerne, men det kan jeg jo altid forholde mig til, hvis jeg synes, jeg vil gøre noget ved det. Sådan her. Så skal vi se, om den blev lille nok. Nu kan den i hvert fald godt være der. Så. Det næste, jeg gør, det er, at jeg skal gøre et eller andet ved hjørnerne, og der tager jeg simpelthen bare en hjørnerunder. Og så fikser vi lige dem. Og jeg vælger at tage de store rundinger her, i denne her. Så får jeg klippet resten af det væk, som var på billedet. Og så skal jeg så beslutte med mig selv, om den skal... Jeg skal lige gøre noget mere. Jeg klipper lige lidt mere af i højden. Sådan. Og så runder jeg selvfølgelig bare igen. Og jeg tager også lige lidt af hendes tebord af. Det må hun leve med. Og runder igen. Og det er simpelthen for at få den fri for min lukkemekanisme. Sådan. Og jeg kigger lige. Eva flot karton. Mega flot karton. Ja, jeg kan faktisk bedre lide den der Eva-flot karton. Den synes jeg er fin. Se, så skal vi også lige have lidt color på den her. Og igen, nu skal man jo huske, hvor meget man propper på i dekoration i forhold til, hvis den skal ind og ud af en taske, så er det ikke sikkert, at det holder evigt. Så det skal I jo gøre op med jer selv, hvor meget I gerne vil have pyntet her. Og her, der bliver den faktisk lidt fersk, synes jeg. Så jeg tror, jeg bliver nødt til at lave en ramme til den. Så. Der kan man jo gøre alt muligt smart, hvad man nu synes. Jeg limer den bare på, og så tror jeg, klipper i freestyle. Fordi det kan jeg. Så det gør jeg. Sådan der. Og så klipper jeg simpelthen bare ud. For det eneste, jeg skal koncentrere mig om, det er mine lige linjer. Tænker jeg, at vi fleste af os godt kan finde ud af at klippe sådan forholdsvis lige. Og så kan jeg jo tage min runder igen her, og så runder jeg den en gang til. Sådan her.
Og så nogle gange får man en lidt firkantet kant, så må man lige give den sådan en trimning med en saks her. Sådan. Det kunne også bare... Nej, den skal være... Hvis den skal være anderledes end før, så skal jeg have den øverst. Så nu bliver den øverst. Faren er altid at lege for meget. Så øverst med den. Og trækker den lige derhen, hvor jeg gerne vil have den. Sådan. Så nu mangler jeg jo egentlig bare at skrive kalender på denne her del, som jeg nu kunne have lyst til. Og finde ud af, om jeg vil have noget på bagsiden her. Der er flere af dem med blomster, det havde jeg. Skal den også have en her? Jeg tror bare, den skal have en denne her vej. Mønsterkartonet, er det det, du spørger på, Rosa? Det er noget gammel Maya-design. Jeg ved ikke, om man kan få det mere. Det er rester. Sådan her. Den skal også lige sværtes en gang, inden vi sætter den på. Det er bare for at skabe lidt på bagsiden. Hvis det er selve basiskartonet, så ved jeg ikke, hvor det er fra. Det er bare en eller anden farve, der passer godt til det her Maya. Sådan der. Og den sætter vi lige der på midten. Fordi jeg kan. Sådan. Så skal man jo så gøre op med sig selv, om man vil have, der står noget på denne her. Altså, skal der stå mit navn? Skal der stå kalender? Skal der stå et eller andet? Whatever. Og der er det jo så et spørgsmål om, hvilke bogstaver og alt muligt andet, man har. Jeg har en unavngiven her, som jeg egentlig godt kan lide skrifttypen på. Men jeg tror måske, K-A-L-E-N-D-R kommer til at blive for meget, selvom jeg laver mellemrum. Det er nok for stort. Så skal jeg ned og se, hvad jeg har af tynde, små skrifter. Så har jeg denne her. Den behøver nødvendigvis heller ikke at have kalender på. Der kunne også bare stå årstal, for eksempel. Kigger lige, hvad det er, jeg har taget frem her. Vi har de her årstal. Det kommer til at være ret stort. Vi prøver lige at kigge her, hvad vi har. Jeg kan se, der er noget, der er skåret i forvejen. Det er nok fra, da jeg lavede julekalender. Der er i hvert fald en 22. Hvis vi skal have noget i guld, bare for det. Det behøver ikke være det samme. 20-22. Vi har også et total. I sort. Eller også skal jeg skære det i den farve, jeg har gang i. Vi har, kan også lave det i sølv, måske. Men jeg er bange for, hvis jeg laver det i den her, så bliver det for meget i den samme farve. Og sølv tror jeg er sølv. Sort tror måske bliver for mørkt. Hvad siger I? Kan det være guld? Eller skal jeg hoppe i sort? Jamen, sølv synes jeg bliver for fersk. Hvis vi sætter sølv på her, kan vi sætte den her ned ved de andre.
Jeg ved ikke, hvor godt det er at se for jer i de her lys. Altså, jeg tror næsten, at jeg er mest stemt for, at det bliver guld. Altså, vi kan jo også godt prøve at skære dem i det her, men jeg tror bare, det bliver for meget. Men derfor kan man da godt prøve. Vi prøver lige. Prøver lige. Da. Nullet er selvfølgelig nede i den anden ende. Ja, ja. Det tænker jeg nok. Så må vi lave lidt lidt bygge med en bob her. Jeg prøver lige at skære min tal her. Og hvis der er nogen, der spørger, hvad er det for nogle tal, så er det dem fra gavlehuset. De små fra gavlehuset. Et lille 0 her. Og så tager vi nogle totaller. Så mangler vi 1, hvis der skal stå 22, men vi kan jo lige se. Fjerner lige den der og siger 20. Nej, jeg bestemmer mig om. Det må godt være den her farve. Det er egentlig okay. Så skal jeg bare lige finde ud, om der også skal stå kalender på i en eller anden lille mikroskrift. Hvis jeg har en, må jeg lige se, hvad jeg har. Og det er ikke sikkert, at det skal stå der. Det var bare lige et sted, jeg kunne lege med farverne her. Så væk med dem her. Og sådan. Fjerner lige alle dem her. Var det helt afgjort til den brodorøde Gitte? Eller var det ikke Gitte? Jo, det var Gitte. Eller var det til guld? Nu hoppede jeg jo over i den oprindelige farve. Det var til den oprindelige her. Så skal man bare lige finde ud af, hvordan vil man have det stående, fordi man behøver ikke altid at skrive det på samme måde. Man kan jo også lege med tallene og sætte det op alt muligt forskelligt her. Eller sætte 20 herop for eksempel. Bare for at lege. Der er ikke noget, der er bestemt, før jeg sætter dem fast. Og så 22 hernede for eksempel. Det kunne man også. Eller man kunne skrive 20. 22 denne her vej. Det kunne man også. Så skulle man bare starte hernede fra, tænker jeg. Åh, undskyld. Eller noget skråt. På en eller anden facon. Og det er jo det gode ved det her, det er, at man kan sidde og lege præcis som man vil. Nu sidder jeg bare og leger. Jeg skal bare se, hvordan det ser ud sådan her. 22. Sæt dem på stregen øverst. Og herop. Jeg tror bare, der bliver for meget, hvis jeg sætter det hele herop. På en eller anden måde, så kommer det op i hendes hat, hvis jeg er her. Hernede tror jeg også, det bliver sådan lidt ulæseligt. Fordi jeg skal også forbi her.
og vi kan også sætte det her, men det tror jeg bare, at det ødelægger lidt, at jeg har sat den her fine blomsterranke på. Så skal man i hvert fald have noget, så skal det være mindre bogstaver, og så skal de sidde herude måske, eller hvad hedder det, mindre tal. Og så skal man have dem herude. Der er mange muligheder. Og nogle gange, så for mig, det jeg kigger på hernede, virker på en måde. Og så når jeg kigger det op på det billede, I ser, så ser jeg det i en helt anden vinkel. Og så bliver det nogle gange bedre. Prøv lige at sætte det her. Og så kunne man jo have... Det har jeg så ikke gjort endnu, men man kunne så her, hvis vi vender den her om, og sige, så står der med mindre skrift kalender op over her, måske. Jeg ved ikke, om jeg har noget, der er mindre. Jeg har noget gummiapan, men det er sådan nogle lidt sjove bogstaver. Og den ved jeg ikke, om jeg tog med frem. Så kan jeg lige prøve at se, om jeg gjorde. Jeg gjorde måske ikke. Ellers kan jeg hente dem. Men gummiaben har sådan noget lidt sjov skrift, som måske ikke spiller helt op med det. Jeg kan lige prøve at hente dem. Og se om jeg kan finde dem, fordi de er meget små. Dem har jeg brugt i min julekalender. Skærer det der. Sådan her. Så kan man skrive kalender med denne her skrifttype. Altså, der er jo ikke noget i vejen for at prøve at lave nogle bogstaver, så det gør jeg lige. Og så kan vi vælge at bruge det eller lade være. Vi ser lige, hvad vi får ud af det her. Åh, skal jeg have hele den her med? Sådan. Og mit R, det forsvandt. Så har man sådan nogle bitte små nogle her, der hedder K... Og mit A, det sidder her. Og mit L, det sidder der. Og et E. Nej, altså den flyver med mig. Og et N. Den er der. Og et D, den sidder her. Og så mangler jeg et E. Og et R. Nu skal det selvfølgelig stå tættere end det, jeg skriver her. Men så kan man skrive kalender her nedover. Med den her lidt sjove. Og der i det skulle være. Hvad siger I til det? Er det det, jeg skal prøve? Jeg skærer lige et E. Imens. Er der måske er nogen, der... Svar. Bitte svar, ja. Tag lige et E ud her. Sådan. Og lægger lige dem her til side. Sådan. Kalender. Det kunne... Hvad er det, du vil have med skrå, Rosa? Det er først nu, jeg lige ser, at du har skrevet noget. Er det årstallet? Jeg tror, kalender her tror jeg bliver for langt.
skal i hvert fald... Nå, den kan lige akkurat være der. Tror jeg. Hvis det skal stå der. Er det sådan noget skråt noget? Nej, det synes jeg ikke. Og skråt den anden vej, det vil løbe for meget med linjerne. Så det tror jeg heller ikke fungerer. Ikke for mit øje i hvert fald. Jeg tror i hvert fald, at årstallet kommer til at stå hernede. Så må vi lige se, hvor det der kalender skal placeres. Så vi skriver lige 22 her bagfra. Og en mere der. Afstand på. Og de skal lige vinkles rigtigt her. Det kan nogle gange være lidt svært med sådan nogle tal, man har gentagne gange, at få dem vinklet i samme retning. Så det må man gøre efter bedste evne, sådan så ens øje er tilfreds. Og et 0 her. Og et total. Sådan der. Så er den også lige ved at være i hus. Og den skal lige en kende nedad. Sådan der. Og jeg tror måske, det der kalender, det forsvinder lidt herop. Men det var lige en tanke, jeg fik. Jeg tror bare, det skal stå hernede. Så nu kommer kunsten i at få sat alle de her små på. Og da det er sådan nogle lidt sjove bogstaver, så kan det være lidt svært at få sat dem. Så de ser ens ud, altså at skrifttypen bliver ens. Så det må man ligesom lege med, når man leger med de her gummiaben freestyle, eller hvad de nu hedder. Hvad de hedder alfabet faktisk. Men de er mikrosmå, og da jeg købte dem, tænkte jeg, de var fede, og så brugte jeg dem stort set ikke. Og så i år har jeg faktisk fået lidt gang i at bruge dem igen. Da jeg egentlig skulle til at rydde op og sige, at der er noget, sus skal af med, så fandt jeg ud af, at det er godt, at jeg kan bruge dem her alligevel. Sådan lidt spøjs skrifttype. Men det var også det, jeg faldt for, da jeg købte dem. Sådan her. Så kan jeg også lige sige, at jeg lige nu, kan aldrig vide, ikke har planlagt nogen live, eller yderligere live på den her side af nytåret. Men som tidligere nævnt, så hold øje med min side, fordi man kan aldrig vide, hvad jeg finder på. For jeg har masser af ting, vi godt kan lege med. Og vi har også den store kalender, jeg laver, som egentlig ikke som sådan er tænkt som en kalender for mig. Mere sådan en fortællingskalender. Den, vi har lavet helt selv for bunden, den skal vi også videre med. Nu er den ligget stille her i december. Så må vi have fat i den igen. Så det kommer der også nogle live på. Nogle af dem kan jeg planlægge sådan lidt ud, tænker jeg. Men det skal jeg lige kigge lidt på. Vi ved jo heller ikke, hvor længe vi er i det her corona-nået, og hvor længe jeg er sendt hjem og arbejde. Det gør, at jeg lidt nemmere kan komme på tidligere. Og måske også lidt mere, fordi man sparer transporten til og fra arbejdet. Så gør det det hele lidt nemmere. Se.
nu kan vi lige flytte alle mine ting og sager her. Og så kan vi åbne her. Og så håber jeg, at den her den er tørret så meget op, at jeg ikke ødelægger det, ellers så må jeg finde på noget andet. Åh, jeg tager stadigvæk farven, kan I se det? Den sværte, jeg har brugt, var ikke lige den bedste til at hæfte her på. Så nu gør jeg lige sådan her for lige at tage det værste af, så kan det godt være, at det tørrer op alligevel. Vi får se, om det der det tør op, eller så må jeg finde ud af, hvad jeg gør ved det, hvis den bliver ved med at smitte af på mine fingre. Så må jeg give den noget spray måske, det sidder bedre fast. Noget Tim Holtz spray. Nu har jeg godt nok sat en pyntekant på, så det er ikke sikkert, at det fungerer, men ellers med denne her i, ser det jo fint ud, så det ville være fedt, hvis jeg kunne få det her til at tørre helt op. Og så har jeg jo lavet min lille lomme her, hvor man kunne sætte noget i, hvis man havde behov for det. Nu ligger jeg lige denne her. I forhold til, hvis det der vil smitte af, så smitter det ikke af over på min anden halvdel her. I det, jeg lukker. Og så havde jeg lavet min snydelukning her, i den her lange stribe. Og fordi jeg havde lavet false linjer på alle dem her, så bliver den mere sådan medgørlig i det, man lukker her. Sådan der. Og så ser den sådan her ud. Den kunne have været lidt mere smart, hvis jeg havde lavet det her billede mindre, og så få rykket det lidt ned. Men nu ser den sådan ud. Og nu ser det ud, som om at min optagelse gik i stå, eller min visning gik i stå. Nej, det kører igen. Og jeg kan jo putte alt muligt pynt og så videre, hvad jeg nu vil på det her, hvis jeg vil have noget glimmer eller fremhæve nogle ting. På denne her, så kan jeg det. Og jeg kan male det med decoupagelim, hvis jeg vil have det til at holde lidt bedre. Men ellers så fik jeg faktisk den tanke, at nu har jeg jo denne her, og jeg har den, jeg lavede før. Så jeg kan jo bruge den ene, indtil den bliver grim, og så kan jeg bruge den anden bagefter, hvis det skulle være det. Og de er lavet på samme måde, eller samme princip, de her to. Så det var egentlig det. Og det var godt, at du var tilfreds, Rosa. Det er altid rart, når I giver mig en udfordring, og jeg forstår den, og jeg kan lave noget, som passer med det, I rigtig gerne vil. Hvis man havde ønske om, at denne her skulle være en del af selve projektet, så skal man huske, at man skal lave ryggen større, end det, jeg har lavet på mine mål. Men ellers så tænker jeg, at det var alt fra nu. Og så siger jeg endnu en gang tusind tak, fordi I kiggede med. Og kom gerne med ønsker. Så skal jeg se, om jeg kan indfri dem. Jeg ved godt, jeg stadigvæk har nogen på ønskesedlen. Men det hele skal også passe ind i, hvad jeg har lyst til og tid til. Nogle af projekterne, jeg har fået ønsker på, er lidt større projekter. Så det kræver også lidt mere forberedelse af mig, tænker jeg. Hvis vi ikke skal arbejde for meget i, at jeg måske sidder og laver en masse målefejl og regnefejl og sådan noget, imens I med. Det er jo ikke sikkert, at I synes lige, det er det fedeste i verden. Nu tømmer jeg lige mit værktøj her, imens jeg sidder og sluder. Og jeg vil selvfølgelig få gemt den her på YouTube, ligesom jeg plejer. Og jeg kan ikke huske, om jeg har en mappe, der hedder kalender. Men ellers så kan det være, at jeg laver en. Så kan det jo være kalender, den ryger ind under. Og ellers ved jeg ikke, om den har en eller anden kategori. Jeg tænker, den kan ryge under notesbog, notesblog. Måske kunne den også ryge under inde på YouTube. Men det var ligesom alt fra nu. Lige tage et sidste kig. Fjerner lige den der beskyttelse. Og så er det jo vores kalender, vi har her.
sådan, lige skubbe den rigtige. Og lommen, vi har puttet den i, den ser sådan ud. Sådan. Så jeg tager nogle billeder og gør, som jeg plejer, og så ses vi på den anden side af nytår, tænker jeg, at det nok bliver der, jeg vender tilbage. Så hej hej, og tak for nu, og giv mig gerne tommel op, både her og på YouTube, og få gerne folk til at abonnere på mig over på YouTube, så vi kan få nogle flere med. Jo flere vi er, jo flere udfordringer får jeg også. Så vi ses. Hej hej.